Her interviewer jeg nu Cecilie fra Nykøbing Katedralskole. Hun går i 2G og skriver både digte og noveller. Cecilie, hvad siger dine kammerater til, du skriver? Jeg har 2 forskellige slags grupper af kammerater. Ja. Dem, der skriver, og dem, der ikke skriver. Ja. Og dem, jeg skriver med, der har vi selvfølgelig en korrespondance mellem hinanden, og man læser hinandens værker og vurderer alt fra sprog til stil. Mens med den anden gruppe, de har ikke så meget med hele det her skriftlighed at gøre. Så det er nogle andre emner, der kommer rundt i den kreds. Ved du noget om det primært er piger, der skriver, eller drenge? Har du mødt nogle drenge, der også skriver noveller? Jeg kender faktisk en del drenge, der også skriver, men jeg tror, at drenge har en tendens til at holde det lidt mere sig selv, end piger gør. Jeg ved ikke, om det er, fordi det er mere socialt accepteret, at piger skriver dagbog, så er det også normalt, at de skriver. Men så tror jeg generelt, at drenge, det er først senere, at de ligesom kommer ud og fortæller, at jeg kan godt lide at skrive, og jeg skriver det her og det her. Jeg har mødt nogle elever, som siger, at de nogle gange skriver, altså ikke noveller og digte, men de skriver sådan ligesom små reportager fra deres barndom og deres liv. Ikke? De behøver ikke have haft en problematisk barndom, men skriver lidt om deres ungdom og barndom, ikke? Og hvad laver de, og hvilke oplevelser har de haft. Er det noget, du også gør? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Tak. Det gør jeg dog ikke. Kunne du tænke dig sådan noget? Jeg ved ikke. For mig lyder det sådan meget selvbiografisk. Og det synes jeg er en tandung på til. Fint nok. Så det må vente nogle år endnu. Ja, okay. Dette var et lille uddrag af min samtale med Cecilie.